Hos masser af mennesker bugner medicinskabet med mange forskellige piller, og man kan i værste fald dø af det, hvis man kommer til at vælge de forkerte. Myndighederne har undersøgt problemer med medicin, blandt andet på danske plejehjem, og de fandt fejl i 9 ud af 10 plejehjem. Derfor laver en stribe apoteker i øjeblikket en kampagne, der hedder Ryd op i dit medicinskab. Og nu skal vi ud på Søndergades Apotek i Horsens for at se, hvad der foregår i kampagnen, Johannes Reimer. Ja, jamen, vi har noget smertestillende, f.eks. Pamol, Ibuprofen og Tramadol, og Ketogan og Lyrica. Og så har vi nogle kosttilskud, ingefær, fiskolie og hvidløg, og vi har noget astmamedicin, Bricanyl, Pulmicort, Servant og Spiriva. Jeg afbryder lige her, fordi det er farmakonom Janni Sonne Hansen her på Søndergades Apotek i Horsens, der er i gang med at gennemgå det medicin, som Lisbeth Langballe har med hjem fra privaten for at få det tjekket, om alt er i orden her på apoteket. Det kan nemlig jo, som sagt, mange steder rundt omkring i landet i øjeblikket. Jeg kan se, der er der i hvert fald over 10 forskellige slags, snarere 15, Lisbeth Langballe. Kan du selv have styr på alle de forskellige slags? Ja, det kan jeg sagtens, fordi jeg tæller hver 14. dag, og så sætter jeg tingene på plads igen. Og det, jeg skal have dagligt, det har jeg i en toilettaske. Så det glemmer jeg aldrig. Jamen, der er jo de mange forskellige slags. Kan du huske sådan, hvornår du har taget hvad og sådan noget? Ja, det kan jeg ved, at jeg tæller op. Så ligger det jo hver dag, jeg tager en æske ud. Og så kan jeg jo se, jeg glemmer jo aldrig noget. Hvis jeg ikke talte det op hver 14. dag, så vil jeg tænke, har du husket at tage den smertestillende pille? Og er jeg i tvivl, nu kan jeg gå ud og se det ved, det lidt talt op ved 14. dag, og det vil jeg råde alle til at gøre. Du har blandt andet ondt i ryggen som lidelse, og astma-medicin, har astma og sådan noget der. Er du sikker på, at du har brug for alle de her 15 forskellige slags medicin? Ja, det håber jeg da, for det er lægen, der har ordineret det. Og hvis jeg er i tvivl, så spørger jeg apoteket. De kan altid vejlede mig. Apoteket, det er jo blandt andet Janni Hansen, som sidder her ved siden af. Er det usædvanligt mange slags medicin, sådan 15 forskellige slags for midaldrende og folk i efterlønsalderen, Janni Hansen? Nej, det er det faktisk ikke. Det er meget typisk, at vi ser, at man kommer og henter mange forskellige slags præparater, og det er også derfor, der er rigtig meget, man skal holde styr på. Og der prøver vi at gå ind og vise vores kompetencer og hjælper kunderne med at snakke om, kan man huske navnene? De skifter jo ofte, når man substituerer, som det hedder. Og der kan jo også ske fejl på recepter og så videre, så vi prøver ligesom at dække nogle huller der. Hvad for problemer du ellers ser med folks medicinskabe? Det kan være, at der er 2 slags medicin, som i virkeligheden ikke går så godt sammen. Det kalder man en interaktion. Altså, at det kan give nogle uheldige bivirkninger eller nogle uheldige virkninger sammen. Hvor farligt er det? Jamen, det kan være rigtig farligt. Det kan fx være, at man tager høje doser af fiskolie, men man også får noget blodfortyndende. Og hvis man ikke ved, at høje doser af fiskolie, det kan faktisk virke blodfortyndende, så er det der, vi kan gå ind og snakke med kunderne om det, om de er klar over det. Så det gælder altså både håndkøbsmedicin og også naturmedicin og kosttilskud, at det kan også have en rummende risiko? I allerhøjeste grad. Altså, der er mange, der tror fejlagtigt, at når det er håndkøbsmedicin eller kosttilskud, så er det jo helt ufarligt. Men det er en meget stor fejl at tænke sådan. Det er også derfor, vi altid prøver at vejlede, når der kommer nogen i håndkøb og køber store bøtter Pinex eller Pamol. Fordi at faktisk også, hvis man tager den maksimale dosis 8 om dagen af dem, så kan det også virke blodfortyndende, og det er der heller ikke så mange, der ved. Nu har du så kigget sådan i en 10 minutter her på Lisbeth Langballes medicinbeholdning. Har du opdaget nogle problemer? Nej, umiddelbart så ser det meget fornuftigt ud. Hun får ikke noget blodfortyndende, som jeg har nævnt et par eksempler om. Så derfor så er det fint, at hun både tager fiskolie og hvidløg og ingefær. De kan alle 3 faktisk påvirke og virke lidt blodfortyndende. Men da hun ikke får noget blodfortyndende, så er der ikke noget problem umiddelbart. Så det var en meget god melding, Lisbeth Langballe. Hvordan har du det med den? Jamen, den har jeg det udmærket med. Og var jeg i tvivl om noget, så spørger jeg. Ja, og det er vel også det smarteste at gøre. Hvis man er i tvivl om noget, så kan man spørge. Og professionel hjælp til at få ryddet op i medicinskabet altså dag på apotekerne. Johannes Reimer var på besøg på Søndergades Apotek i Horsens.